Ja, så er der ikke mere bånd, drenge. Så begynder han at køre på ham. Så begynder han at køre på, når man kører ud. Nå ja, så var der egentlig et rigtigt skilt. Ser godt ud, Jacob. Sådan. Så går den store der er. Udenom den store der. Ja. Hold. Jeg filmer opad, Brian. Det var lidt. Filmer ikke? Jo. Nu hænger du på pedalen. Sådan, Jesper. Udenom den store der. Ja. Ja, okay. Ja. Det kan jeg ikke lide, det her. Ja, det ser godt ud, Tom. Sådan. Det kan man.
godt. Det er bare løgn. Ja, her er vi så på toppen af et eller andet med en masse spor i. Jeg ved ikke lige, hvor de andre blev af, men nu filmer jeg lige, når de kommer op. Du har fået varmen, Kent. Ja, det har jeg. Var det godt, René? Nej, jeg kunne brække mig. Du er ved at brække dig. Jeg er hård, mand. Satan, I blev af. Nej. Vi holdt et par pauser dernede. Nå. Det var ikke til at... Der hvor den kom op, hvor den slog et skarpt sving til højre. Ja, Der havde jeg sådan set regnet med, den stoppet der. Det gjorde den ikke lige. Overhovedet ikke. Der steg den bare lige procenter i stedet for. Der må smiles. Helvede, kæftdyr. Det er gå opad nu. Hvad? Vi mangler lidt stigninger, synes jeg. Det skulle lige med på bånd. Peter Hornung, der må smiles. Der er flere endnu. Masser. Den kommer her. Der må smiles. Det gav dig lige varme. Så er vi da i gang i hvert fald. Starten. Bare op på den største klinge der, og så, eller på den store klinge bag i, og så... Ser overraskende frisk ud, Peter. Ja, tak. Tusind tak. Det er spil for galleriet. Ja, ja. See you on top. Det bliver nok til at tage. Hvad hedder den fugl, der lyder ligesom den bøvser? Kan jeg aldrig huske. Ses på toppen, Peter. Prøv at trykke på stregen med. Nå. Kommer nu vi. Tid til status. Det er tid til status. Jeg har lige tændt kameraet. Vi mangler de sidste 90-100 højdemeter. Vi er lige blevet overhalet af en mand på 60 i ret god tempo. Krampe i stort set alle muskler. Og er gået op til halvvejen. Nu er du til på, Brian. Nu ser det ud til, at det stiger gå opad. Ja, og vi er under 58 km. Vinkel er lige i overkanten, inden vi kommer det her. Ja, det er også lige i overkanten. Alle er vist ved at være godt brugt. Og planen er vist bare at komme hjem. En stor cola bliver det vist. Det skal vist ikke være alkohol i det første, vi skal have.
her. Det er ikke andet end bedre knold, jo. Nej. Her. Jeg kom til med en hård tur, det her. Så kører Claus. Udsolgt. Er du udsolgt nu? Ja, nu er det udsolgt. Det er da godt. Ja. Det er hård her. Nå, ja, det er. Top. Nej, ikke bare så fint. Kom til eller lukke? Ja, da. 9 meter. 9 meter. Skal du kaste op? Nej, slet ikke. Nej. Det har du gjort. Det er jo Thomas. Var det lige så godt, som du har forestillet? Fuldstændig lad. Fuldstændig lad. Kan vi få en kommentar? Nej, det er ikke så meget at se til. Der er bare udsolgt. Hvordan er det? Er du ikke meget glad for, at du kørte herop? Gør det alligevel. Nej, Jesper. Nej. Nej? Ja. Nej, vi lover det. Kan vi lige få en frisk kommentar? Har I ikke købt noget cola, eller hvad? Der er lukket op. Ej, nu stopper I kraft i med. Kom dernede. Der er lukket. Ej. Gammel supermand, der står her selv. Kan vi få en kommentar? Jeg synes faktisk, det er fint. Hvorfor vil du ikke have noget fitness i sådan de andre? Jeg troede sgu, det var den her vej. Jeg synes faktisk lige, at jeg havde set Thomas dreje der. Eller var det Jesper? Nå. Gik det godt? Ja, det gik rigtig godt faktisk. Jeg havde lige et sted midt, hvor jeg var nede og gå. Ja. Ellers så havde jeg lovet lidt der mellem første, anden og tredje gear. Faktisk nede i tredje gear nogle gange også. Nå. Okay. Ja, hvis du lige vil filme her. Det har været en ekstra rej. Jeg kan ikke noget at sige, at du står her ved siden af hundeskålen, men... Hvis der havde været vand i, jeg stikket ud ned i den. Nej, hvor var det dejligt. Hvad koster det? 2? 3,5.